tror, jeg skruede ned for det, når du slog den fra. Gjorde det med vilje, tror du? Kom nu! Tag nu telefonen for helvede. Skal jeg give dig... Kan du godt ringe? Kan du huske deres nummer? Din mor? Så kan du ringe fra min telefon. Hvad, min ven? Har du ikke deres nummer i hovedet? Nej. Hvem er hjemmenummer? Har du ikke til hovedet? Nej. Slet ikke. Det er tjener jo. Men jeg skal nok hjælpe, at du kommer ind i aften i dag, okay? Er det hver gang, de gør det der på dig? Det er kun nogle gange. Det er nogle gange. Det er for meget. Det er hammerende irriterende, er det rigtigt? Ja. Men du er også sulten, er du ikke det? Du har brug for grobrød og... Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor er den hen? Hvor har du glemt den hen? Undskyld. Hallo? Hallo? Undskyld. بقول لك قد ايه المال كوسه